Okay, vi skal lige have lidt om procent og rente. Og, og måden man regner det på, det er, at vi siger, at vi har et, en vare, som, som stiger et beløb over en periode. Lad os sige, at vi har 300 kroner. En vare koster 300 kroner, og så kommer man til at koste 450 kroner over 3 år, og så skal man finde ud af, hvor meget renten er steget over de 3 år per år. Og måden man kan bruge det, det er eventuelt ved at bruge KN-formlen, hvor KN det er slutbeløbet, K0 det er startbeløbet, 1 plus R det er procenten, hvor R selvfølgelig er renten, N det er antal terminer, det kunne fx være månederne. Og lige en anden ting, lad os sige vi har en bank, som har en rente på 2,34%, der sætter vi 12.000 ind og venter 10 år. Og så skal man så finde ud af, hvor meget man har efter de 10 år. Og så bruger vi KN-formlen igen. Altså KN er lige med 12.000, fordi det er startbeløbet. Og så renten det er 1 plus 2,34%. Og så op i 10. Og det så er lige med 15.122,91. Så efter 2 år har vi en god stigning på 3.000. Månedlig rente. Til ordning. Og måden du finder noget på, det er at vi siger, at vi har en bank med 2,5% i rente. Og det er så den årlige procent, den der. Så årlige procent. Og måden at finde ud af at gøre den til måneder, for at du så får den månedlige procent, der du siger, du har R N den her, så er du 1 plus R det er slut, og så gør vi sådan der. Og så ser vi minus 1 uden for parentesen. Og det gør vi lige nedre, så tager vi tallene. Så har vi 12, fordi der er 12 måneder på et år. Sådan der. Og så har du 1 plus 2,5% minus 1. Og det er alene. Det laver vi lige hernede. 0,001856. Og det ganger vi med 100. For at få det som fremskrivende faktor, og det er lige med 0,1856. Så er det nemlig fremskrivende faktor, som så er den månedlige rente, som der har en månedlig rente på 0,2147% som månedlig rente. Og så skal jeg så finde den årlige. Super. Og måden jeg gør det på, det siger, at vi tager fremskridtsfaktoren og siger 0,2740 dividerer med 100 og der er lidt for meget, dividerer med 100 er lige med 0,0021
Yes. Og så måden du gør det på, der siger du har du har den her, du har 1 plus 0,00 20 47 og 12, fordi så har du den, fordi der er jo 12 måneder et år igen, og det er lige med 1,02607% og der har du så den årlige procent, hvad de får ud af resultatet om året, og det er måden du regner om fra måned ed til årlig procent. Yes, og så skal jeg også isolere gør det ikke dansk her, isolering af R og N. Først. Okay, måden du isolerer R på, er du siger, du starter først med alle formen vi kender, med den form vi alle sammen kender. Og det er Kn, den lige med K0, parentes 1, plus R og N. Og så går du sådan der, fordi så skal du have K0 over på Kn's side, så er du nødt til at dividere. Og så siger du Kn, Kn, altså dividere K0, og så har du stadigvæk fremskrivningsfaktoren herover. 1 plus R og til minder. Og stadigvæk går vi pilen nedad. Stadigvæk er du nødt til at have Kn med over, så du fortsætter nedad, og siger du stadigvæk dividerer mellem Kn og så Kn0. Men måden du så gør det på, fordi du skal nemlig have den her, du skal ende herover, så du kommer på den, over på den anden side, så kommer til at stå herover, og måden du isolerer enden herover, det er ved at sige sådan der, og så gør sådan der, fordi det modsatte er, i anden er kvadraten, og det skal lige stå ind, og stadigvæk herover, står der 1 plus, plus R. Men så skal du fjerne 1, og måden du fjerner 1, det er plus 1. Så du gør sådan her, 1, stadigvæk fortsætter herover, Kn, K0, og så siger du minus 1 herude, for at få kvadratrod, og siger du minus 1, og så har du R til at stå på sig selv herover. Og sådan isolerer du R. Og så skal man isolere ind igen, vi starter med formen vi alle sammen kender, Kn er lige med K0 og parentes 1 plus R til slut og terminer. Og måske gør det igen, du siger at så gør vi fordi K0 skal over på Kn, så du dividerer Kn med K0 og fortsætter igen med at sige en lige med 1 og parentes vigtigt plus R til slut og terminer. Og så måske så få den ophævet, fordi så er du nødt til at log, og grund til du er nødt til at log, det er fordi så er du nødt til at regne det sammen, så er du nødt til at lave det i begge to i parenteser, og det kan du ved log, så du siger log parentes N og K0, og hvis jeg gør det herovre, skal jeg også gøre det på den anden side af parentesen. Så det gør jeg også L og G parentes 1 plus R til slut N. Og ja, og når jeg logger, så skal jeg ned og gange med N i stedet for.
Og det ligner så den her, fordi så trækker vi begge to herover bag lige med, så det til sidst kommer til at stå. Og grunden til, at den bliver trækket herover, det er fordi vi dividerer begge lokker. Så vi gør sådan her. Lok, ikke? Sådan der, og N, K0, lok, og så siger vi dividerer herover, fordi vi trækker ned under, og så siger vi lok. Sådan der, og så siger vi 1 plus R. Og det er så lige med N. Yes, og så har du isoleret N. Yes, vi skal lidt om procentregning. Og måden du regner det med oftest, er med Kn, K0, 1 plus R. Det er så fremskridningsfaktoren det her. Og så N, det er en centimeter. K0, det er startbeløbet. Kn, det er slutbeløbet. Og så er der forskellige måder, man kan regne forskellige ting ud, og det skal vi så undersøge lidt nu. Den første er, det er, hvor vi skal finde Kn. Der sætter vi 7.000 ind i en bank med en årlig rente på 2,5%, og vi lader pengene stå i 3 år. Og hvor mange penge har vi så efter de 3 år på kontoen? Det vi gør, vi siger Kn er lige med K0, som før. Kn, og så 7.000, fordi det er nemlig startbeløbet, og så 1 plus 25% for at få fremskrivningsfaktoren, og så har vi terminerne, som så er 3 år. Og så regner vi så fremskrivningsfaktoren ud. Vi har sige 2,5, det er der 100, og så 0,025. Og så for at få fremskrivningsfaktoren, gør vi 1 plus 0,025, 0,025, er lige med 1,025. Og så er det selve regnestykket. 7.000, parentes, fremskrivningsfaktoren, og så er det 3 år. Og har vi lige sådan en der. Og det er nemlig svar, fordi så kan man nemlig scanne den der, og så finde ud af, hvad resultatet det er. Det er super cool. Gør vi sådan der. Og så har vi så resultatet her på telefonen. Det er super smart. Og det er så tilføjet her. Og som I så kan se, der, så står der 7.538,25 kroner. Ja. Og det er den måde, du regner Kn på. Og så skal vi finde R. Og måden vi gør det på, det er, at vi siger, at vi sætter 7.000 ind på en konto. Efter 10 år, hæver vi 15.000. Og så skal vi finde ud af, hvor meget renten har været per år. Og måden vi gør det på, det er at sige... det er ved at sige... R er lige med N. Og så kvadraterne. Kn, og så dividerer på 0, og så minus 1 uden parentesen. Det er super vigtigt, den kommer udenfor, for det her så bliver det et helt andet resultat. Okay, så vi har vores termin A, vores termin er 10 år, altså vores Kn det er 15.000, og K0 det er 7.000. Og så er vores fremskridt faktisk, den er 0, den er 1,0792. Og så måden du så finder R på, det er igen at sige minus 1, fordi så får du det uden den der. Så siger du minus 1, og så står der 0,0792, og så ganger du det med 100, og så får du renten, og det er, den skal lade mig lægge ind den der. Skal lade mig lægge ind, sådan der. Og så får du sådan en rente på 7,9%. Yes, så skal vi finde ind. Ved at sige, at vi sætter 9.500 kroner ind i en bank, eller ind i en bank, med en årlig procent på 5,26%. Og så hæver vi 15.000 kroner, men hvor mange år er der gået før, der kan stå de der 5.000 kroner, 15.000 kroner på kontoen. Og det vi gør her, det er, at vi bruger log, og så siger vi n er lige med log, n dividerer med 0, parentes, vigtigt, og nedenunder gør vi log, og så fremtidende log her. Og det bliver så log 15.000, dividerer med 9.500, og
Helt det der, det dividerer vi som funktionsfaktoren. Og det bliver, scanner lige den her igen. Og sådan der. Og så får vi så en tid på 8,29. Men den kan vi så ikke rigtig bruge, fordi der skal gå en bestemt tid, før at, man kan hæve pengene. Så vi siger, at det skal i hvert fald gå 9 år, før der står 15.000 på kontoen. Fordi det der 8,29 år, det kan vi selvfølgelig godt gøre om til måneder og dage og sådan noget, men det gider vi ikke lige. Yes, vi skal finde på 0. Og så siger, efter 10 år hæver vi 17.000 ind i banken, som har haft en årlig rente på 4,75%. Men der blev sat ind for 10 år siden. Og må vi finde ud af det her, der siger, K0 er det med KN, det er jo det med funktionsfaktoren, og så er vi N. Og det står hernede, K er lige med 7.000, det er jo det med funktionsfaktoren, og 10. Og skal der lige igen den der kode. Sådan der. Og der står så 10.873,71 kroner. Og det står også lige dernede.